2, 3, nu. Øj. Man kan blive forfærdeligt til grin med det her nu. Har du post? Der er der post, ja. Det var så ikke PostNord, for så er der nok gået lidt tid, før vi har fået det. Nå, skal vi se, hvad dagen byder på? Ja, ja. Der står: kære Søren Jakob, i dag handler det om at kunne spille golf og køre bil. Opgaven går ud på, at I skiftevis skal gennemføre den opstillede bane i Made in Denmark A-klassen. Her skal I undervejs blandt andet parallelparkere og bakke i bås mellem to golfbiler ved hjælp af bilens parkeringssystem. Ej, det er heldigt nok, det parkeringssystem, ellers er jeg lidt prættet. Til sidst skal I køre slalom baglæns, udelukkende ved hjælp af bilens bakkamera. Udfordringen er, at jeres modstander står på driving rangen og skal forsøge at ramme bilen med så mange golfbolde som muligt under øvelsen. I har hver især 40 golfbolde til rådighed. For retfærdighedens skyld får Jakob 2 point for hver træffer, Søren får 1 point. Der er en straf på minus 2 point per væltet kegle undervejs. Den af jer, som opnår flest point, er vinderen af dagens konkurrence. Fartgrænsen på en golfbane er 15 km i timen, og det er derfor også gældende i denne konkurrence. Held og lykke. Fedt. Det bliver spændende. Ja, det gør det. Sten, saks, papir om, hvem du skal starte? Der har jeg måske en mulighed for at vinde, så lad os gøre det. Er det på nu? Altid på nu. Okay. 1, 2, 3, nu. Den gik ikke. Jeg bliver bombarderet. Så kører vi. Så får vi at se nu, om han kan ramme. Oj. Kom igen. Altså, er han ikke professionel eller hvad? Åh, nu kommer den. Ej, den kan vi næsten tælle den. Jeg ved ikke, om den tæller. Oj. Ej, den rammer igen. Jeg er også for sød. Jeg skal køre meget hurtigere. Må den godt hoppe af? Kæft, så har jeg ramt den mange gange. Yes. Nå, der har vi her. Så skal vi have det her lort parkeret. Ja, så kører vi. Kom så. Så har vi balladen. Åh, det må heller ikke komme afsted. Det er sgu for dumt at holde stille. Du må ikke filme på speederne. Der er måske lige over. Det er jeg ked af. Undskyld, Søren. Hold da kæft, nogle sving, jeg får taget mig her. Så er vi må. Ah, nej, det er på den forkerte side. Ja, ja, den sidste tæller ikke. Det er på den anden side af flagen, det tæller ikke. Jeg fik den til 11. Ja, okay. Det er sgu egentlig. Det lød rigtigt. Og du har brugt cirka 30. Det er godt. 11. Lige over på langsiden, der var du over 15. Du må ikke filme på speederen der. Der var måske lige over. Det er jeg ked af. Strafpoint. Minus 2. Det var, når man kunne se den kom. Så er vi klar. Jeg skal lige have siddet lidt frem med lange ben om Jakob der. Så er vi altså klar. Man kan blive forfærdeligt til grin med det her nu. Så kører vi. Se hvad ham fodboldspilleren han gør. godt forsøg. Jeg håber, I får med, hvor tæt det egentlig er på. Åh, helvede også. Jeg har ikke hørt nogen træffer endnu. Der har vi den, kom så! Ui. Du er allerede to, kom så, Bolle! Bak nu. Så trykker vi der. Så er det ren luksus. Den er god! Ned! Jakobs point, de skal vist tælle 10. Åh, oh, der var en hen over hovedet på os der. Hvad er nu, jeg skulle have? Skulle jeg så bakke noget? Ej, det var skidt! Der er ikke nogen, der er i nærheden af os. Hold!
Oj. Hun er ved varmt over. Jeg håber, I tæller! Der er stadig langt til 11, vil jeg sige. Hold kæft! Walk in the park, mand! Ej, jeg kan ikke se det. Han vil sikkert prøve at sige, at det er uafgjort, men jeg kan ikke se det for. Det er mig, der vinder! Tæller du 10 per gang? Er du klar, hvor mange jeg rammer? Gjorde du det? 8, tror jeg. Kommer de bare sådan listende? Ja, det er ligesom dig jo. Og ja, parallelparkeringen, den lavede jeg uden... Jeg lavede den bare selv. Ja, okay. Ja. Jamen, det kunne man godt se, den var lidt skæv deroppe. Så jeg rammer 10. Ja, du rammer faktisk. Jeg rammer 10. Lige før du slår mig straight up. Nej. Men det er jeg så glad for, at du ikke gør. Ja, det er lidt ærgerligt. Det havde ikke været godt. Var han virkelig kun én fra? Kun én mindre end mig? Det er stærkt. Tak for kommet, Jan. Ja. Og tillykke med sejren. Ja, tak skal du have, Søren. Jeg er imponeret. Ja, tak. Vi ses, Søren. Vi ses, Jacob. God tur. Ja, tak. Og god fornøjelse derude. Ja, tak.